Velkommen. I håndbold, der vil man skubbe til, men jeg skal gå til det. I dag har jeg taget ud til snak med Lisa Burgo, og hun har lovet mig og vist mig, hvad det skal til at blive en god håndboldspiller. Kom med mig. Goddag. Hej. Skal vi se, om vi kan finde Lisa. Jeg tror, det her er Lisa, hvor alle en stykke fra. Hej. Er Lisa derinde? Som man kan se, en 27, det går der og meget stærk krop. Det bliver spændende at høre, hvordan hun træner sig til. Jeg skal lige bruge dig til noget. Hold det fast. Hun skal lige bruge mig til noget. Det bliver spændende. Skrib den her skyder. Ja, det kan jeg godt. På lang afstand. Tror du, jeg kan? Hold det fast. Du må godt kaste den lidt hårdt tilbage. Er det sidste? Nej. Ikke noget. En stærk kvinde. Hold det fast. I håndbold ned. Sådan der, man. Er du en af den stærkeste i kvinderhåndbold i Danmark? Da vi lavede nogle test for nogle år siden med landsholdet, der satte jeg nogle rekorder. Men jeg ved ikke, de unge, der kommer op nu, de er jo pissestærke, så det kan være, at det har ændret sig. Men jeg ser frem til, at du viser mig en tur også, som man laver i håndbold. Jeg ser frem, at du viser mig nogle tur også, ja, som jeg kan lære af dig. Ja. Så jeg håber, du har nogle tur til at vise mig. Ja, det gør jeg. Jeg håber, det bliver ikke for hårdt. Hej. Sådan en motionsvideo, I er ved at lave. Ja, ja. I må gerne også være med, hvis det er. Hvad med... I håndbold, der skal man være rigtig stærk. Her i kåren. Man får en lille tæsk, når jeg hopper op. Og så er der en, der giver mig et skub, så skal jeg stadig kunne holde mig i luften. Ja. Ja. Ej, hold op. Den her, den er rigtig god. Og hvor meget skal jeg tage? Så 12. 12? Så er det vigtigt, at du prøver sådan at holde dine arme rimelig strakte, og så kommer det ud fra hoften. Er sådan? Ja. Og så lidt mere 1-7. Ikke så meget foroverbøjet. Men det er ikke... Øvelse gør mester, ikke? Hoj. Min hjerte banker. Hele kroppen eksploderer, og det er piece of cake for hende. Hvad er den her? Hold da fast. Skal på det? Husk ned lige. Ja, sådan der. Og så op med armen. Lige op. Ja, sådan der. Ja, er du klar til den anden øvelse igen? Igen? Ja. Vi har 2 sæt af det. Så er vi klar til kamp i aften. Yes. Huha. Du skal være eksplosiv. Ud gennem hoften. Ikke armen. Ikke i armene. Ja, bedre! Der skete lidt på teknikken der. Er du klar på den anden øvelse igen? Nej, jeg tror, jeg er færdig. Jeg står her. Hold op. Det er hårdt. Det er en af de hårde hunde i kvinder. Håndbold. Prøv at Mikaelis hende er klar med normal. Jeg gider ikke brunch. Nej. Nej. Jeg har en rigtig god mad. En god sandwich. Ja. Finder den fast. Tak. Ja. Goddag. Hej. Hej, Mikaelis. Hej. Læg mikrofonen. Putta. Jamen, så snart skifter til Midtjylland. Hvorfor det? Jamen, det var også virkelig, virkelig svært, fordi at jeg tog til Viborg, fordi jeg gerne ville blive i Viborg i mange år. Men min mavefornemmelse sagde bare, at jeg tror, jeg ville få et endnu bedre træningsmiljø og udvikle mig mere i FC Midtjylland. Og så synes jeg bare, at det er en rigtig spændende klub med også mange landsholdsspillere fra det danske landshold. Nu skal vi jo spille både VM og OL. Er du ikke bange for fansens reaktion, når du kommer til Viborg på tidspunkt?
Nej, ikke rigtigt. Altså, jeg har et rigtig godt forhold til Viborgs fans. Altså, jeg tror ikke, det er helt på samme måde i fodbold. Min onkel, han kan slet ikke kapere, at jeg skal spille i FC Midtjylland, fordi han er IFB-fan. Og de hader bare FC Midtjylland, så han synes virkelig, det er helt forfærdeligt. Så selvfølgelig bliver det specielt at komme tilbage i Viborgs stadion her. Altså, det er altid. Ja, det er svært at komme tilbage til sin gamle hjemmefan. Jamen, det er sjovt at besøge Lucia Burgo. Hun virker bomstark. Det er en rigtig syge pige. Og jeg glæder mig til at følge hende i håndboldligaen. Tak for nu.